Er Otto en telefon? Nej, nej, nej. Er Otto en brandstation? Nej, nej, nej. Så måske en fugl i bur? Otto er da altid sur. Er Otto et badedyr? Nej. Er Otto et cykelstyr? Nej. Er Otto et sofabord? Nej. Har Otto ingen mor? Nej. Er Otto en lille fisk? Næsehorn. Ja, Otto er et næsehorn.